allesammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg har lige stået op. Jeg har i hvert fald lige taget op og børstet tænder og sådan noget der. Og nu, der skal jeg simpelthen til. I dag, der kommer den her lille video til at handle om, gør dig klar med mig. Hvor jeg fikser mit hår og bare gør de ting, som jeg gør til allersidst. Måske skulle jeg egentlig have startet med det første. Men så filmer jeg bare, at jeg tager tøj på, fordi det lidt kommer an på, om jeg har natkjole på. Heldigvis skal jeg ikke tage bussen i morgen hjem til min mor. Fordi at jeg gider ikke at tage den lorte bus, som skulle banner. Det er ikke fordi, jeg er noget galt med bussen, det er bare fordi, jeg har så ondt i mine ben hele tiden. Og jeg skal altid bare stå så tidligt op. Og jeg magter bare ikke at gå længere, så det er dejligt, når jeg kan blive kørt. Starter bare lige mig rigtig igennem, og så som I nok kan se, så bliver det sådan helt underligt, sådan, ja. Og så tager jeg lige, gør sådan her, så det var over det hele, og lige gør sådan her, og så ryster jeg bare lige en lille smule. Og så tager jeg så her med mine spidser, ikke sådan tage for meget her, men bare gør sådan her. Fordi at så kommer der simpelthen vand indenunder os. Og så fordi man også har vand herpå, så gør man sådan her. Og så kommer der også vand herinde. Og så kan man bare lige bruge det sidste vand til bare lige at sætte alle de stridt hår, der er der. Og så kan jeg godt læse mit hår op. Eller nej, det kan jeg ikke. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg sagde det, men jeg skal i hvert fald også lige have sat mit hår op. Men der er sikkert ikke nogen, der kan se det, så det gør jeg lige off camera. Og så skal vi lige se, hvad klokken er. Klokken er 6:50. Jeg har kun 5 minutter. Jeg sørger for lyset herinde. Og jeg har fået en printer, jeg ved ikke, om jeg har nævnt det i nogle af mine videoer før. Den her. Og så har jeg fået 500 papirer. Der er rent faktisk 500 papirer her i den gule. Så ja, og så har jeg fået absen, og det er fordi, jeg så kan sådan hænge de ting op. Jeg skal ned og pakke min taske. Det gør jeg lige. Så, okay, jeg kan også forklare, hvad jeg gør, som jeg har gjort over for kamera. Jeg står op. Lige får lov til at hvile mig lidt, så det er sådan, kan stå rigtigt op. Og så går jeg så. For det meste om morgenen, så. Fordi hvad fanden skal jeg gøre? Og så går jeg så op. Og så finder jeg noget tøj, jeg skal tage på. Og så, når jeg er færdig med at tage tøj på, går jeg så ned. Så har min far smurt en mad til mig, som jeg kan spise. Så sætter jeg mig lige ind og nyder min mad, imens jeg ser noget YouTube. Og så går jeg så op og børster tænder, rører hår, hvilket I har set, jeg gør. Og så har jeg så spurgt noget parfume på, fordi at det... Jeg sveder afsindigt meget. Sorry, jeg skal i hvert fald ikke stinke længere. Så det er også godt, jeg har rullet over nu, fordi at... Ja, hvad fanden? Jeg finder, hvad det er, jeg havde under munden. Nu må jeg gerne gå lidt hurtigere.
fylder jeg bare lige mine drikdunker op. Men synes det bedste er, når man bare føler, man er nede ved skulden, hvis det tager en lang vej, som jeg gør. Så er det synes det altid bare det bedste. Okay. Hvorfor fanden gør jeg det der? Nå, jeg har renset bare lige min mund, så jeg har dejlige hvide tænder. Altså, hvad er det der? Jeg tror godt nok også, jeg har taget dem nok endnu. Jeg havde lige en neglerød. Jeg var bare lidt under nu. Godt. Når jeg har pakket min taske, skal jeg lige tænke, hvad klokken er igen. Sådan 54. Det passer meget godt. Jeg tager den til skene derfra, og så stiller jeg den på gulvet der, og så tager jeg så sko på. Og bare rolig, jeg har cykeljoks på. I have a rainbow socks on. Ew. Jeg overvejer lidt, om jeg skal tage dem her med, fordi at dem kan jeg også på udenfor, fordi det har jeg haft. Så dem tager jeg i hvert fald med. Så tager jeg bare med normale sko. Fordi det kan jo også godt være, at det bliver lidt mere koldt, og mere end hvis det ikke gør, så tager jeg bare det der på. Dem, det som de har beregnet til mig, det er i hvert fald bare at gå udenfor min. Fordi jeg har også et andet par, og så har jeg sandaler, som er ved at være for små. Så jeg glipper rundt i den hele tiden. Fordi den har sådan en glat bund. Hvor jeg tager ligesom et skohorn. Nu er 56, det gør heller ikke noget. Så tager jeg synes verdens tyndeste jakke på. Og så skal jeg lige tjekke, om mit buskort er der. Så det mærker jeg med. Tjekker med min taske. Yes. Tager lige mit eget type med, fordi at... Okay, jeg tænker bare, at jeg hælder dem alle sammen ud. Ja. Men jeg har bogstaveligt talt ikke tid til det her. Så vi skynder os bare lige. Okay, sådan der. Så lader vi det her komme. Hvis jeg er helt rød i hovedet. Det vil jeg sidde under. Og fordi jeg er cool. Undskyld for vinklen. Den var lidt underlig. Og
nu, så råber jeg bare. Vi ses, Nias. Jeg sætter mit hår her og løber lidt til gang. Inden da jeg går, så lige et. Ellers så når jeg det. Vi ses. Vi ses, Nikas! Han sover. Har jeg nøgle? Ja, så skal jeg lige huske.